Aarhus, Danmarks anden største by, er også kendt som Smilets by. Et sted, hvor vandet som en åre løber gennem byen. Vandet kommer i fremtiden til at spille en endnu større rolle i byens liv. Her på havnen i Aarhus skal etableres en ny havnefront og bygges et nyt multimediehus. Et inspirerende sted, som vil sætte Aarhus på verdenskortet. Eksperterne har alle deres idéer om, hvad det skal være. Ja, bare kigge på kedelige bøger. Jeg synes, der skal være noget, hvor man skal bruge sin krop lidt mere, så det bliver lidt mere spændende og sjovt. Og træer, de er forskellige, de ser ikke bare ens ud. Skal det være stille? Det kunne være stille, for så er det ikke sjovt. Det skal være lidt lyd også. Så mange mennesker, så mange ønsker. For at gøre alt dette til virkelighed, er der brug for et helt specielt team. Magmoa, teamet Mekano, Mediaspace of Aarhus. I'm not gonna say, did you ever stop to think along the way? But baby, be prepared to be surprised. Better be prepared to be surprised. Baby, be prepared to be surprised. It's all I know. Privat og kollektiv trafik bindes sammen i et nyt fælles ankomstcenter. De bløde trafikanter har herfra let og beskyttet adgang til byen og havnefronten, samt direkte indgang til bygningens base, der rummer attraktive parkeringsfaciliteter. Oven på ankomstcenteret placeres mediepladsen, som er indrammet af multimediehuset, havnen og byen. Multimediehuset består af 2 etager over basen og komplementeres øverst af et transparent tårn, som spiller sammen med områdets andre høje huse. På det oprindelige fødested for byen Aarhus placeres det nye multimediehus. Stedet er i dag præget af et stort trafikalt kaos og en kompliceret logistik, som er med til at danne grundlag for byens liv. Den nye havnefront kobles naturligt sammen med byens trafikale system. Havnefronten og multimediehuset væves sammen af cyklister og gående. Vi tænker den nye havnefront som et sammenhængende bånd, der binder bygninger og pladser sammen med den indre by. Multimediehus og plads er det hængsel, der binder byen og vandet sammen som et epicenter, hvorfra ringene breder sig i byen og i vandet. Den nye eventplads skaber muligheder for mangfoldige aktiviteter og liv. Pladsen er forsinket og har stor kontakt til vandet. Stedet kan både rumme de store samlinger og fungere til hverdag med få mennesker. Fantastiske rekreative arealer for den indre by. Åboulevardens forløb glider naturligt langs åen op til multimediepladsen. Ankomstcenteret tager imod på byens nye samlende plads, og multimediehusets skærm tegner pladsen med liv og kommunikerer med byen. Fra byen bevæger man sig naturligt ind i det nye ankomstcenter. Centeret er åbent og lyst og tager smukt imod de rejsende. Havnen karakteriseres i dag af folk på vej. I fremtiden vil det være her, at folk mødes. Bygningen består af mange elementer, fra innovative parkeringsfaciliteter til et moderne multimediehus med blandt andet borgerservice, et nyt ankomstcenter for hele byen og attraktive kontorarealer.
Vi har inviteret nogle af byens borgere på virtuelt besøg i dele af den spændende bygning. Jamen, det er et spændende hus. Det er fyldt med alle mulige sjove funktioner, både for børn og for voksne. Det er meget mere end bare et bibliotek. Det er mere ligesom et multikulturelt center. Det er rigtig spændende, og der er mange muligheder for at opleve det. Det er spændende at se, hvad man kan lave på sådan et bibliotek som ung, og hvad for nogle ting, man kan lave derinde. Jeg synes faktisk, at vi har en meget fin havnefront her i Aarhus. Den er langstrakt og har mange kilometer kajanlæg. Og der indløber også krydstårnskibe her. Om sommeren, jeg har den forgangne sommer været, tror jeg, 21 stykker. Vi byggede et specielt studie for at give dem en rundvisning i bygningen. Wow, det ser godt ud. Nej, det ser faktisk bedre ud, end de snakker om, at det vil se ud. Det der. Det er smart. Jeg har lige sat børn af over ved legepladsen, og nu vil jeg sætte mig ned og læse min avis og vente på, at min kæreste kommer op. Når man kigger op på toppen af bjerget, så står han med pudsede brassemuskler, med skorstenjernet i sin hånd. Men vi snakker her friluftsliv, vi snakker Mr. Kajakkonge, Monsieur Prichon på guitar, Carsten Dalsgaard Jensen. Hallo. Efter at have parkeret min kone i biblioteket, går jeg ofte herned og tager en kop kaffe og nyder den der pragtfulde udsigt over havnearealerne, samtidig med at jeg ofte deltager i de debatter, der finder sted i lokalerne på skiftende tidspunkter. Det handler om at bringe mennesker og idéer sammen i Aarhus. Det har været byens styrke i århundreder, med vandet som det samlende element. Og det er netop essensen af Mette Moore-teamets projekt for den nye havnefront og multimediehuset i Aarhus. I placeringen af det nye multimediehus bruger vi de nuværende ingredienser til at skabe et positivt sted. Vi vil genføde Aarhus, og vores følelse om stedet er, at vi må give havnen og vandet tilbage til byen.